Hej. Egentlig så det er planen, at jeg skal gå i stilhed, når jeg går tur. Men jeg fik simpelthen sådan lyst til at lave en video til dig, fordi jeg faktisk har oplevet rigtig mange gange, både for mig selv, men også for andre, at det er utroligt svært at sige tingene, som om de er sket. Og undskyld mig, men jeg kigger på viber. Viben er en fantastisk fugl, synes jeg. Og deres lyde, jeg er fuldstændig vild med dem. Nå, men vi har jo lært, eller nogen af os har lært, nogen har måske hørt, at når vi skal manifestere, så skal vi sige sætning, som om tingene er sket. Altså, jeg er slank, jeg er rig, osv. osv. Og det kan være virkelig, virkelig tungt og virkelig, virkelig svært for rigtig mange af os. Mig selv inklusiv. Men jeg vil gerne dele med dig, at det er ikke, så det behøver du ikke. Du kan faktisk, hver eneste gang du støder på den her, et eller andet, jeg ikke vil, eller jeg ikke har lyst til, eller et eller andet lignende, som ikke er, som det skal være, så kan du blot sige, jeg vil gerne. Så hver gang du tænker, at jeg er også for tyk, for eksempel, så gør dig selv opmærksom på, nu sagde du det igen, jeg vil gerne være slank. Eller, jeg vil gerne have det godt. Eller, det kan være et eller andet, nu tjener jeg ikke penge nok, eller et eller andet. Så i stedet for, at flytte fokus fra det negative, så i stedet for, så flytte fokus over på, jeg vil gerne tjene alle de penge, som jeg har brug for. Det var bare et lille bitte tip, men som kan vende rigtig meget for rigtig mange mennesker. Og nu vil jeg faktisk lige prøve at se, om jeg kan finde. Altså, I får lov at hilse på ham, jeg står og venter på mig. Det gør han ikke. Han venter ikke ret meget på mig. Han laver alt muligt andet. Det var vist indbildning fra min side. Og viberne er simpelthen fløjet nu. Nå, det må du til gode, så må du simpelthen ud og gå selv. Og du kunne jo gå på sådan et fantastisk område, som jeg har her hos mig på Fyn. Det ved jeg ikke, om du har der, hvor du bor. Men jeg vil i hvert fald gerne dele det med dig, og jeg vil gerne mødes med dig. Walter, vil du hilse på? Nej, det gider han simpelthen ikke. Han har ikke telefonitis eller selfie-trang. Men rigtig god fornøjelse med at sige det, du rigtig gerne vil. Hej hej.